Godmorgen. Her er en lille hilsen her fra morgenstunden af, hvor jeg er på vej ud til en af vores kunder. I dag skal jeg hjælpe en af vores kunder med at sætte fokus på, hvad det er, de tjener penge på, og hvordan de kommer til at tjene flere penge, så det kan ses på bundlinjen. Det, som er vigtigt, det er jo altid, at man har fokus på sine kerneværdier. Og så er det jo igen om, hvordan man ligesom kan se, at ens kunder også har fokus på ens kerneværdier. Fordi det er jo det, der er så vigtigt, det er jo, at det stemmer overens med både det, som man kan yde, og så det, som folk gerne vil have, og som de er klar over, at man yder. Desværre er det ikke alle kunder, der lige ved måske, hvad det er, den virksomhed, de handler hos, også kan tilbyde. Og det er jo ikke kundernes skyld, det er jo virksomheden, der skal gøre opmærksom på de her ting. Så derfor er det vigtigt for mig, når jeg tager ud til kunderne, og så se på, hvordan har de styr på deres forretning, har de styr på arbejdsgangen og potentiale. Hvad mener de, at der er muligheder for at vækste hos deres personale? Bruger de deres kompetencer fuldt ud? Og er der jo stor medarbejdertilfredshed? Nogle af alle de her ting kan ses på bundlinjen, og det er super, super vigtigt. Så vil du også godt have, at vi hjælper dig med at sætte fokus på kerneværdierne i din virksomhed, hjælper med at væksten og se mulighederne, og få styr på nogle af alle de der ting, alt fra arbejdsgangene og til jeres regnskab, så I får en bedre bundlinje, jamen så kontakt os. Få et godt tilbud, så kan det være, at det næste gang er dig, jeg tager ud til. Så ja, hej hej.